Hallo folkens, så velkommen til episode 5, mener der, af Forever Alone. Så det går vi da bare i gang med. Ja. Jeg vil bygge mig et hus off-cam, desværre. Det havde jeg virkelig lyst til at bygge, så derfor gjorde jeg lige wow. Ja, og så, Janne. Skal jeg jo lige have... Hvad fanden er jeg i gang i? Sådan en mine i det her afsnit her. Jeg skal lige have min telefon. Tag timeren til. Lag. Hvad er jeg i gang i, man? Ej, får jeg ringe i dag? Klokken går ned lort. Men det er en helt forkert side, jo. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor det laggede. Jeg kørte ikke på min musemåtte. Undskyld, to sek. Skal jeg tage min telefon? Skal jeg sætte timeren til? Altså, så det bliver bedre for jer, for jer. Ej. Jeg kan ikke stoppe, hvor jeg skal bruge. Timer. Indstil. Skal vi sige, sæt den på... Åbne nu? Ja. Og så går vi da bare lige i gang igen. Ja. Vi skal ned i mine, den her episode her. Fucking mørkt eller noget. Så jeg gør det. Jeg tror ikke, det får mig til at lægge det, jeg gør det. Nej, ikke så meget. Og lige så ikke kan se noget. Kun nødt til at få hjemme på min far. Og jeg tror, at jeg vil lave min vej ud af gravel. Jeg tror, at jeg vil tage til gravel herude i siden. Undskyld, jeg kommer til at bruge alt for meget med mikrofonen der. Ja. Og snart meget. Rigtig meget. Jævlig. Hvad er det, vi skal med sig endnu? Nå mere. Mad med noget, man får med.
faktisk godt bruge dem en masse jord. Jeg slap dog ikke med. Jeg har ikke fundet mad. Kraften er det eneste mad, jeg har, det er fandme æbler. Og så er der monster til. Jeg har ikke mere mad. Ud og finde noget mere mad. Nogle kællinger eller noget kylling i værk eller sådan noget. Og en masse sten og sådan noget. Gunner. Lige så langt ind noget. Ah, der er man tilbage. Den ringer. Den ringer for hjælp, hvis der er. Nå, hvis der er gået for lang tid. Så det er præcis noget, der ja, der er gået i det her måde, så ringer den kraft ad mig. Og så ryger min økse. Møj, unger. Nej, skal søde. Og tak for de 5 subs. Jeg ved ikke, hvem det er. Der er så på mig. Men jeg håber, det er nogen, jeg kan lide for hjælp. Ej. Jeg synes faktisk, det går mega stærkt. 5 subs. Åh, shit. Slå ind i bedt skide der. 5 subs. Så lang. Kort tid. Det skal du aldrig nå. Balam. Hvor er sådan en crafting table, der står der? Du. Skal man svær? Han der. Så er jeg bare rettet til mig. Wow, læk. Kom, stå det her, vi. Der. Skal jeg noget med graveler? Ja, min timer stopper der. Wow, så lidt kæft. Stop. Ja, folkens, vi skal også stoppe. Hvad?
ved siden af her, så... Ej, jeg skal lige gøre det her først. Vi ses i næste gang. Og indtil da, hej hej.